Ja, vi er 30 stykker hernede, og kan altid bruge nye medarbejdere til at tage en vagt, eller hjælpe til ude på lager, eller hvad det nu skal være. Det er I altid velkommen til. Jeg hedder Jens Peter Brindal, og jeg har været butiksleder her i 7 år. Vi gik i gang her i foråret med at renovere. Der var mange, der kom og hjalp til. Vi havde hver vores område. Nogle skulle tage sig af prøverum, og nogle skulle tage sig af tøj, og nogle skal tage sig af værksted. Hver gruppe fik lov til at sætte deres præg på deres område, og det gør de stadigvæk. Det er stadigvæk spændende også at være med. Det er godt at have et arbejdsfællesskab, når man er pensionist. Komme ud og gøre nogle ting. Ikke mindst for os mænd. Vi snakker rigtig godt, når vi laver noget sammen.